Ja, det er sådan, at Ole har fået et nyt skateboard. Han kører lidt på det forbi haven, han ser et æren. Så siger han, nej. Og ved så, han lander lige i haven med en brækket arm. Far, hvem snakker du med? Ole, ikke lige nu. Kan du ikke sige, at kameraet elsker mig? Nej, det kan jeg ikke. Hej! Hej, mor! Så er vi ude i haven, og nu skal I se dette klip, hvor Ole falder og brækker armen. Nej! Hvad er der, min søn? Jeg faldt og brækkede armen på mit nye skateboard efter 2 minutter. Det er 10 skateboard, vi købte i dag. Hvad er der galt med dig? Kan du ikke tage et skateboard alvorligt? Som ægte mand. Nej, stop det. Nu! Jeg ved, de andre var kun blå mærker. Og hvad så? Åh, min mand! Ja, arme! Hvorfor larmer du ondt i? Ej, ja.